sker der her? Slå det i baghovedet. Hvad er der sket? Ellers et grimt sår. Karsten. Der er nogen inde i lastrummet. Hvor fanden manden vil have en gang i? Hey, hun er i live inde her. Det er hende her, ikke? Ja. Bøjsen, retsmedicinsk. Frank Nielsen, bare kald mig McCloud. Det har jeg hed i 20 år. Det var en hund, der fandt armen. Ja, altså en pige, der var ude at gå med hende. Så ringede hun til mig 7:32, og så fik jeg sat gang i hele værket her. Det er en dame, der er neglelagt på. Hvor længe tror du, hun har ligget her, hva'? I hvert fald en uge. Vi har en her på egnen. Hun har været væk i 14 dage. Kan være hende? Hey! Hvad er der sket? Luk for vandet. Luk for vandet, siger jeg. Giv mig den der. Det var mig, der gjorde det. Niels Ege. Ja. Kriminalinspektør Ibsen. Dag. Frøksund Politi. Dag. Jeg er ked af, at jeg skulle fortælle dig det, men der har været brand i dit hus. Hvad for noget? Hvor er min kone? Din kone kom ikke ud. Siger du? Kom Lulu ikke ud? Nej. Hvad med Camilla? Hvad med hende? Din datter er på sygehuset. Hun har fået en svær kolilteforgiftning.
Niels. Din kone er død. I har fundet den? Undskyld? Ja, min bil. Og har du meldt din bil stjålet? Ja. Ja, den var der ikke, da jeg landede i morges. Er det ikke derfor, du er kommet? Er din mand hjemme? Nej. Jeg bor her alene med min søn. Lige nu er han hos sin far i Nordsjælland. Din søn hedder Martin. Hvad er der sket? Martin har været udsat for en ulykke. Hvad for en ulykke? Han blev fundet i en skov i går formiddags. Hvad er det, du siger? Jeg er meget ked af, at jeg måtte fortælle dig, at Martin er død. Kom, det er den her vej. Den her vej frem. Værsgo. Karoline, du er Nicolas store søster. Og du bor og arbejder i London. Og du har ikke været i Danmark de sidste 2 år. Jeg ved godt, det er hårdt for dig, det her. Men jeg er nødt til at fortælle dig, at det var et ualmindeligt voldsomt drab. Det har jeg forstået. Okay. Men jeg har fundet nogle ting hos Nicolas, som ikke stemmer overens med den stille og indadvendte dreng, som vi har fået indtryk af, at Nicolas var. Det ved jeg godt. Han har på en eller anden mærkelig måde altid haft det i sig. Nej, så har hun alligevel ombestemt sig. Det var jo nok hyggeligt. Hej, mor. Er Andreas derinde? Tobias, jeg skal lige snakke med farmor. Tobias, gå så ind. Kom bare ind, Tobias. Jeg kommer lige straks. Christian. Hvorfor skal jeg altså være politifolk? Kan du fortælle mig det? Hvorfor skal jeg det? Hvad er det galt med jer? Karen. Nu har jeg lige vendt mig til at kolde ikke mere. Jeg ligger ved siden af mig i sengen, når jeg vågner om morgenen. Det er så forfærdeligt ondt, men jeg er nødt til at fortælle dig, at Tina Andreas er også væk. Gry. Er han vågnet? Nej, han er ikke vågnet. Det gør han heller ikke. Hvad? Din far er død.
Hej. Det er det mest amatøragtige, jeg nogensinde har oplevet. Helt hovedløst. Nå, hvordan? Hun har splinter under neglene. Der er ingen tvivl om, hun har kæmpet for at komme ud af savningen. Okay. Så er der løftemærker under armhule og en knæhæser. Og nu kommer La Cour fandme med den stol, der er blevet brugt til at spære hende inde med. Det er intelligent, hva'? Ja, lidt har han været. Psykologihåndbogen. Det skjulte menneske. Det ligner nærmest noget terapeutisk. Er du færdig med sengen? Hvem lytter jeg til? Er det Ivan? Prøv lige at se her. Kåre Melville Hansen. Der er fundet spor af brandbar væske lige der. Alt det der, det var stuen indtil i går. Hvad for en slags? Tamtin. Også op i soveværelset. Var det der, konen lå? Ja. Anmeldelsen indløber 7.45 for to håndværkere, der er kommet for at reparere en vandskade. Har de selv nøglen? Ja. Er der stjålet noget? Altså, til synligheden, ikke? Men der er blevet drukket pænt. Mm. Han havde den her over hovedet, da han blev fundet. Og der var lavet den nydeligste lille sløjfe. Der er jo fundet spor af en kvinde i sengen. Hun har blandt andet efterladt en hel del hår. Det ligner jo virkelig en sexleg, der er gået galt, ikke? Asfyksfili. Hvordan kan man blive liderlig at blive kvalt? Iltmangel til hjernen skulle give en mere intens orgasme. Men det har der jo ikke engang været noget af, altså. Han er død inden. Der er overhovedet sket noget. Han har slået ind her og her. Med hvad? Med hænderne. Og så har han sparket hende her. Det sker efter voldtægten. Og hvis han har ramt bare et par centimeter højere, så havde han ødelagt hendes nyre og blevet forfremmet til morder. Er voldtægten fuldbyrdet? Ja, og vi har sikret os hans DNA. Det går. Der er noget, der tyder på, at fru Frederiksen ikke har været seksuelt aktiv i en årrække. Han har ikke kunnet undgå at få blod på sig. Hvordan er hendes tilstand? Efter omstændighederne fin. Hun skal nok klare det. Selvmord er udelukket. Så selvom Pastor Eriksen utvivlsomt har været en kvinde med stor viljestyrke og har været fast besluttet på at forlade den verden ved at banke sit hoved mod kirkegulvet, så har det simpelthen ikke kunne lade sig gøre med de lesioner der. Hvad er det så sket? Lige nøj. Er du et blødkogt æg? Hva? Hvordan ser kraniet ud, synes du? Oh ja, okay. En revnet æggeskal. Lige præcis. Æggeskalsfraktur, ligesom et æg efter en teske. Hvad kan du sige om drabstidspunktet? Jeg målte hendes temperatur på findestedet til 18.3. Og hvis man tager højde for kulden i kirken og for det tøj, hun havde på, så er hendes temperatur faldet med 1,2-1,3 i timen. Hvilket vil sige, at hun er gået til sin fader i himlen mellem 21 og 23 fredag aften. Usikkerheden er lidt større. Hvis vi nu siger mellem 20.30 og 23.30, så tror jeg, vi er på en sikker side. Hvad mener du med, at hun er en kvinde med stor viljestyrke? Så du hendes fingre? Ja. Helt fortykket led. En slimhinder var hævet. Jeg vil skyde på, at hun havde Sjøgrens syndrom. Som er? Gigt. Mester bliver rasende. Behøver han at få noget at vide? Så du har været der? Hvad lavede du derude om morgenen? Jeg havde glemt min rørtang. Hvorhen? Ved kældertrappen, tror jeg. Men jeg var skidesent på den, og de var ikke stået op, så jeg var nødt til at køre igen. Kældervinduet, så det åbent? Det ved jeg ikke. Kan du smutte over til kontoret lidt senere? Hvorfor det?
Jamen, vi kan også tage snakken her, mens de mand, han hører det. Jeg er ligeglad. Skal vi sige klokken 10? Ja. Så vil jeg godt have et navn. Dennis. Dennis Friis. Dennis Friis. Hans mor boede sammen med Henning Ravn på et tidspunkt. Ja, det er det, det hele handler om. Goddag. Jeg hedder Fischer, og jeg er fra Rigspolitiets rejseafdeling. Hanne Winther. Må jeg komme ind for et øjeblik? Fru Winther, de har selv bedt os om at komme. Er det rigtigt, de er fra politiet? Ja, det er rigtigt. Men hvorfor er de så ikke i uniform? Jeg er fra kriminalpolitiet. Vi bruger ikke uniform. Tak. Så sniger jeg mig lige ind her. Jamen, du læser der aviser, ikke? Jo. Men så må du også have læst om hende, der de har fundet ud i sommerhuset. Det var faktisk mig, der fandt hende. Hun er dræbt af en økse og fået flækket hovedet her hele vejen ned. Ja, meget grimt, grimt syn. Det var Ditte. Men hende kender du altså ikke? Nej. Jeg skal bare tage den. Ja, vi må slet ikke have mobiler her, så. Nå, ja, det er da godt, du siger det. Jeg sidder med min mobil her. Så er det ordentligt mig, der ringer til dig. Karen, det var dig, der ringede og anmeldte drabet på Ditte Andersen, ikke? Du går stadig på jagt. Jeg går ikke til noget som helst. Jeg er blevet sær. Jeg synes, det er synd for dyrene. Og man må jo ikke skyde på folk. Der er nogen, der har skudt på Hans Henrik Kirchner. Nå, men skværet hovedet ramte ikke. Nå ja, men helt så sjovt synes vi nu ikke, det er. Det var ikke mig. For så var han død. Hanne, hvornår skete det? Det kan jeg sige ganske nøjagtigt. For det var lige efter fuldmåne i juni. Han sagde, at jeg skulle tage et bisse ud. Hvad skal du have? Kender du Nicolas Torp Petersen? Nick? Det er mange år. Ham her. Ser han sådan ud? Jeg har aldrig mødt ham. Vi mailede bare sammen. Han er en af Danmarks bedste forfattere. Hvad har han lavet? Du læser ikke aviser? Det er lort. Han er død. Af hvad? Ja, han er blevet slået ihjel. Så bliver han nok snart berømt. Hvad nu, hvis vi har taget fejl helt fra begyndelsen? Hvad nu, hvis det slet ikke handler om Torben, men derimod om hans ven Henning Ravn? Her er Torbens stue, og her er soveværelset. Torben bliver fundet her. Henning bliver fundet her. Vi har hele tiden gået ud fra, at det er Torben, der bliver dræbt først, og derefter Henning. Hvad nu, hvis det er Henning, der bliver dræbt først, og derefter Torben, simpelthen fordi, at gerningsmanden er gået efter Henning? Og så er Torben kommet hjem, er blevet overrasket, og han stikkes ned. Undersøgelser af serieforbrydere i USA og England viser, hvordan han afslører sig selv ved at begå den første forbrydelse længst fra sit hjem. Det er den her. Den næste lidt tættere på. Den næste lidt tættere på. Hvilket giver os grund til at tro, at den mand, vi leder efter, sandsynligvis bor i Udby. Der sætter vi førebunkeren. Retsmedicinsk mener, at drabsvåbnet kunne være en skovl eller en spade. Jeg står der, Kirkegårdens redskabsskur stod ulåst.
Teknikerne har tømt det for redskaber til nærmere undersøgelser, og de vil kunne sige noget definitivt i løbet af et par dage. Jamen, hvorfor besvimer hun? Det er lige efter, du spørger, hvordan hun lærte Britta at kende. Ja, allerede der kan jeg se, at hun begynder at få det dårligt. Så svarer hun, og hun kan næsten ikke få det sagt. Jeg var deres feriebarn. Og så tager hun sig til tændhængerne og lukker øjnene, som om hun ser billeder, hun ikke kan styre. Hvorfor bliver hun feriebarn? Nå ja, det var noget, man blev dengang, hvis der var problemer på hjemmefronten. Tjek, om der er en social situation i hendes liv, vi ikke kender. Tak for det. Han havde sine ting opmagasineret her, mens hans hus blev sat i stand. Og vi er jo interesserede i at finde hans personlige papirer, som jo må ligge derinde et eller andet sted. Så det er jo bare at gå i krig. Prøv lige at se her. Ældre for drukken værtshusholder. Gift med dejlig dame. Ind flytter i kælderen ham her. En rigtig skurekar, ikke? Nej, nej, men det synes hun måske. I hvert fald så blev hun gravid 3 måneder efter, han er flyttet ind. Okay. På et tidspunkt så skal han ind og afzone for noget vold. Da han kommer ud, flytter han direkte ind i kælderen igen. Officielt som dræbte bodyguard og tjener på værtshuset. Hvad sker der i 9 ud af 10 tilfælde, når en ung mand flytter ind til en ung dame, der er gift med en halvgammel fordrukken stodder? Det kunne jo være, at de fik nogle fantasier om at udrydde det dumme svin. Ja, Kurt, kan du ikke lige se, hvad det er for en vaskemaskine, der står der? Hey, pas lige på. Der kunne være kommet nogen ind af det her vindue. Det har ikke været haspet til. Bo Nielsen, Vibes far, er i 78. Idømt 3 års fængsel for incest. Det startede, da Vibe var 10 år. Og da hun var 13, begynder han at lege hende ud til sine venner. Jo. Prøv at kigge ind i skærmen. Hun har undgået at være for nære til at smide resten af indholdet. Men til gengæld så har hun gemt kvitteringen. Den er der. Og også den på 2 flasker terpentin. Ja, det ville være synd at sige, hun gør det svært for mig. Det ville være synd at sige. Ja, det ville være bortvisningsgrund, hvis jeg havde vidst det. 2 dage før drabet mellem kl. 13 og kl. 15 bliver dobbeltløbet jagtgevær kaliber 12 stjålet fra huset her. I Hansted, åbnet gennem godt af vejen. Der blev ikke stjålet andet ved indbruddet. Gerningsmanden efterlader sig blodspor, da han smadrer en rude for at komme ind. Husets ejer har en periode været plejefar for Kim Boager Hansen. Kl. 14.44 samme dag standser den lokale landbetjent i en fartkontrol en bil ude i Hansted. Bilen føres af Kim Boager Hansen. Her er han. Gerhard Müller, Heiligen Geiststraße 99. Lüneburg. Ja. Hvad vil du låne på handsker? Nej, ellers tak du. Et eller andet sted end hjem, der ved han godt, at det er forfærdeligt, men han kan ikke styre det. Åh, nu får jeg helt ondt af ham. Slap nu lige lidt af. Altså, vi prøver at forstå ham. Jamen, jeg har sgu da forstået ham. Han har haft en lortebarndom. Er det ikke sådan, det er? Han har fået bank af sin dominerende far, så er blevet kysset af sin krammesyge mor. Nå. Er det ikke sådan, det er? Jo, det er nok ikke helt forkert. Der er noget med en mental undersøgelse. Han var skyld i en dødsulykke i en stjålet bil, lige da han var fyldt 15. Tænde? Jamen, så stop. Hej, kom. Hej, kom. Thomas. Thomas Lagur, Rigspolitiets rejsehold. Faren har misbrugt hende i årevis. Han har taget hende analt. Hvis det kommer ud, så er han færdig i det tyrkiske samfund. Jasmin, hun starter med at sige, de vil slå mig ihjel. De. Det er familien. Hold kæft. Jeg fatter ikke, at vi bare lader ham gå nu. Jeg ved, det er ham. Det kommer vi jo ikke langt med i retten. Ifølge profilen, så skal han være enig. Prøv at høre, jeg vil gerne skide på den profil. Slap nu af! Vil du ikke lige lade mig tænke? Nej. Hvad siger den profil, hva'? Den siger, vi har at gøre med en eller anden ensom mand, som render i sin mors skørte. Hvad så med ham der? Han er over sin mor hele tiden, hvis ikke der er tale om en eller anden middelsvær moderbinding her. Så ved jeg fandme ikke, hvad det er. Lisha, jeg er ikke uenig med dig. Du bad mig tjekke op på Ole. Det viser sig, at han er vokset. Ja, tak. Ja, tak. Det viser sig, at han er vokset op alene med sin mor. Det kan jo være problematisk. Nå, kan det det? Ja, der er den klassiske far for overskridelse at gøre barnet mere voksen, end det er. Mm-hmm.
Ja, der er ikke to haver, der er ens. Det er Christian Dior, den her. Aha. Hvad har vi ellers? Gyldenris. Røllike. Og Cantus mollis. Lobelia. Tomat. Ja. Og et stykke tagpap. Og den her, arkitektens trøst, den må jeg klatret op af. Er noget træværk, måske et hus, malet svensk rød, ligesom hos Astrid Lindgren. Med hvide vinduer måske? Ja. Og i der vokser der ikke en have? Nej, men måske et drivhus. Altså det, vi leder efter, det er jo så et rødt træhus med topoptag, hvide vinduer og en have med gyldenris, røllike, Acanthus mollis, lobelia, arkitektens trøst, tomater, orkideer. Og et drivhus. Ja. Grue! Det er politiet! Kom ud nu! Så rykker vi. Kom så her. Jeg var fat i en ambulance. Vibe, nu er det slut. Hvem passer så på mig nu? Det gør jeg. Kræftemmer, der var indbrud. Dennis Friis, klokken er 23.31, og du er anholdt. Dag, du taler med Thomas Lacour, kriminalassistent. Jeg vil gerne tale lidt med dig om den bil, du godt vil have. Vil du det? Og hvad vil du med den? Du kan ikke få den gratis, vel? Hvad mener du med det? Jeg mener, hvis jeg skal give dig en bil, så er du nødt til at vise mig, at du gerne vil arbejde sammen. Hvad mener du med det? Ej, du er din egen chef, ikke? Du bestemmer selv. Så heldig er jeg. Hold to sekunder. Gider du godt lade være med at kigge på den her latterlige måde der? Jeg er bange for ham. Han slår mig. Ja. Han slår mig. Robin, ved du hvad? Jeg bliver nødt til at anholde dig. Og klokken den er 17. 17.34. Nej, 35. Vil du gerne have den på? Så kom den.
troede, du ville skyde mig. Det troede du også selv. Men du gjorde det ikke. Nej. Tror du, der er nogen, der kan hjælpe mig? Nej. Det tror jeg sgu ikke. Vi kom ikke til at opleve eventyret sammen. Nu tager jeg afsted. Jeg er ikke bange. Jeg skal møde engle og alle de andre guddommelige væsener. Nu går jeg over på den anden side. Han er ved at begå selvmord. Du skal ikke være ked af det, jeg venter på dig. Det er IP. Jeg har bare gået i forvejen. Så giv mig det forpulede nummer! Jeg beder Andreasen rejseholdet. Vi vil gerne bede om en ambulance til Aarhus og resten det samme. Han slog hele sin familie ihjel. Hvorfor tror du, han gjorde det? Det har jeg ikke noget svar på. Men I vidste, han var hjemmeværnsmand? Ja. Og I vidste, han havde våben derhjemme? Ja. I havde om I langvarigt forhør? Ja. Og I tog også en blodprøve? Mhm. Vi havde ikke grundlag for en anholdelse. Så I løb risikoen? Altså, det er normalt procedure, når vi er ude... Det er ikke, der var grundlag for en anholdelse. Og det er jeg knudsen, og jeg er fuldstændig enig i. Helt ærligt, Ingrid. Spørger du ikke dig selv, om det kunne være undgået? Her i landet, der anholder vi altså ikke folk på diffuse fornemmelser. Vi opererer inden for retsplejelovens rammer, og alle regler er overholdt. Så samler han mig op, og vi kører ud i skoven. Det er mig, der stiger først ud af bilen. Det første skud, jeg skulle lige ved at ramme mig. Men det næste rammer John i benet, og han falder om. Og han begynder at skrige helt vildt. Men Jeppe kunne ikke. Så jeg løber hen og tager patronerne op af Jeppes lomme og aflader og lader igen. Og så rammer jeg ham. Og så går jeg helt tæt på. Og rammer ham igen. Det er ikke den bil. Altså, da hun steg ud af bilen, så... Jeg havde kigget efter hende, men jeg kunne ikke se hende på grund af den bil, der holdt og ventede. Det kunne jeg nu. Jeg kunne se hende over bilens tag. Jeg må lige bede om at rykke lidt derovre. Bare lige lidt væk. Er du klar, Kåre? Du er lige ankommet. Har du den her på? Nej, den har jeg i lommen. Okay. Hvad så? Så opdager jeg, at jeg glemte at pakke pistolen ud. Den ligger nede i vispapir, som ligger i inderlommen. Så smider jeg papiret ud. Hvor? Der. Der i? Ja, der. Okay. Hvad så? Så kommer bilen derfra.
Så tager jeg hun her på. Hvad så? Går derovre. Giv mig penge. Fis af med dig, din lille orm. Giv mig pengene, siger jeg så. Hun skubber til mig. Jeg er uovervindelig. Hvad? Siger du det? Pludselig så er hun blevet skudt. Og så lever hun ned. Okay. Så har manden han kommet ud af bilen. Så kommer han løvende hen imod mig. Og så skyder jeg. Så plejede jeg at sætte mig op på buret. Men det ville Bob ikke have. Han gad ikke. Han ville ud. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Andre gange er jeg kommet til at lukke ham ud alt for tidligt, så er han blevet fuldstændig rasende. Når jeg kommer ud herfra, så skyder jeg dig, den køler! Sagde han det? Ja. Jeg ville få så mange tæsk, når han kom ud. Han blev ved med at råbe. Så kom Tanny løbende hen imod mig. Bob fik øje på det. Jeg gik ud i køkkenet og hentede en kniv. Nana, hvis vi nu siger, at du har kniven i hånden, og du har været ude i køkkenet, hvad gjorde du så? Så gik jeg ind i stuen og skrev, at jeg elskede ham. Han skreg. Jeg kunne ikke holde det ud. Det er den 13. september, klokken er 12:40. Afhøring af Martin Stensgaard. Sigtet for drabet på Anne Frimand, voldeligt overfald på Pia Hansen, trusler om vold og legemsbeskadigelse og drabsforsøg mod Hans Henrik Kirsner, Anne Kirsner og Cecilie Kirsner, ulovlig våbenbesiddelse, vold mod embedsmænd og simpel tyveri. Til stede er KK Ingrid Dahl. Jeg skal gøre dig opmærksom på, at du ikke har pligt til at udtale dig. Du satte meget stor pris på Henning, ikke? Vi har fundet nogle breve, du har skrevet til ham. Kære far, kaldte du om det? Eller var det noget, han ville have? Hvornår kommer du og besøger os? Jeg savner dig, og det tror jeg også, mor gør. Du var 15, da du skrev det. Og der er også et her. Kære far, jeg har købt 2 sidepladser til kampen i parken. Du skal have den ene. Kom han? Eller sad du ved siden af en tom plads under hele kampen? Da du mødte Henning, fortalte du ham så, at din mor var død. Blev han ked af det? Eller var han ligeglad? Og så forstår jeg godt, du blev vred. Han sagde, at min mor... At min mor var en god fisse. Hun skør. At jeg ikke havde passet ordentligt på hende. Den sagde, at jeg havde svigtet hende. Det var kræftet med ham. Hun havde været syg lige siden han gik fra hende. Det var derfor, hun tog de piller. Og det havde du lyst til at fortælle ham, og så tog du ud til ham den aften? Jeg ville bare give ham forskrækkelse. Du får 16 år for det her, det ved du godt, ikke? Skal vi prøve en gang til? En blå rekord, man til din. Se ved gerningsstedet. Du gider ikke fortælle mig, hvor du var på gerningstidspunktet.
En dobbeltløb af kaliber 12 magen til mordvåben er fundet i din bil, og du har gentagne gange truet offer, som har skyldt en helvedes masse penge rigtig lang tid. Nu er det jo kun en indicie. Ja, det er det. Men han bliver dømt alligevel. Og ved du hvorfor? Fordi hele Danmark, du. De vil elske at statuere et eksempel. Og det kan godt, at du ikke lige ved, hvad det betyder, men så skal jeg prøve at forklare det for dig. Det betyder, at folk, de er så pisse trætte, mand. Jeres rygmærker, jeres respekt, jeres fingermaling i hele hovedet. Hvad fanden er det, du har der? Hvad er det? Er det et juletræ, eller hvad er det? Altså, jeg tror 16 år, det er nok lige over. Jeg ved, at han får 16 år. Kan du ikke huske den sag i Sønderborg, han fik der kun 12 år? Ja. Vi snakker om en sag, hvor der var formidlet om stillet. Prøv at høre, de tager en mand ud i skoven, skyder om 5 gange på grund af nogle skide penge. Så 14. 16. Jeg mødte jo din far forleden dag. Luffe, rigtig biker af den gamle skole. Han er vel rigtig stolt over, at du har fået det rygmærke. Han ser ikke ud, som om han har det særlig godt. Eller cancer. Hvor sidder det henne? Er det lungerne? Jeg synes, det er meget synd, hvis ikke du får den sidste tid sammen med ham. Og det gør du ikke, hvis ikke du åbner munden nu. Har du haft en god ferie? Nej. Det tror jeg egentlig ikke, du har haft. Du har haft dig helvede til. Sådan en ung mand som dig. Det er ikke sjovt, når man ser det for sig igen og igen. Så er vi klar til en blodprøve. Hvad for en blodprøve? Jeg skal sgu da ikke have taget nogen blodprøve. Det er noget, jeg bestemmer. Hvorfor skulle der ikke noget, du bestemmer? Klokken er 15.17, du er anholdt. Sigtet for mordet på John Poulsen. Og jeg skal oplyse dig om, du ikke har pligt til at udtale dig. Og Jeppe, vi har ret til at tage en blodprøve, du med? Ja, du er jo RUC-studerende med hovedfag i kommunikation. Ja. Sådan en slags ekspert i formidling. Hvad formidler du? Det er jo det, jeg prøver på at forklare. Kontakt mellem udenlandske piger og ensomme danske mænd. Og det gør du ganske gratis? Nej, jeg siger jo, det er et bijob. Får du procenter? Pigerne, de er jo ikke dumme, vel? De har det perfekt her i Danmark. De får masser af ægteskabstilbud. Og 1.500 per knald. Du svarede ikke på mit spørgsmål. Får du procenter? Altså, er de 1.500 kroner, hvor mange penge får pigerne så selv? Ved du hvad? Der er sørget for alt, når de kommer her til landet. De mennesker skal vel også have en slags løn? Sørget for alt? Det lyder vældig organiseret. Du interesserer dig meget for hypnose, ikke? Nu vi snakker om kælder. Mhm. Og i fængsel fortæller de, at Kåre var et let offer. Tror jeg, jeg har hypnotiseret Kåre til at begå de drab? Ja, det er det, vi spørger dig om. Dræb. Det er stadig sådan, det er jer, der skal bevise, at jeg har gjort det, og ikke omvendt. Tja, nu skal du se, Dennis. Jeg kunne godt tænke mig, at du prøvede at fyre den her. Hvorhen? Du kan jo skyde på mig. Hvis du ikke vil det, så prøv at skyde ind i væggen. Ja, og så bare klem til. Så. Det vil den ikke. Det skal jeg lige prøve. Nej. Men det er fordi, der sidder noget fast her. Ved du hvad? Kan du ikke lige tage den ud for mig? Hvorfor? Ja, fordi så kan vi skyde med den. Kan du ikke huske det, Dennis, der sagde en patron fast derinde, og så tog du den ud? Og så skød du det sidste skud, og så først der døde han. Så prøv nu at få den ud. Så skal den bare lige lades. Kan du gøre det for mig? Ja, det er rigtigt. Så alt, hvad du kan.
Vent og stop. Hvad? Vent nu. Sådan. Hvad er det, jeg tror ikke, du har skudt med den her? Er det ikke rigtigt? Hvorfor siger du så, du har? Jeg er en mand. Klokken er 20:23. Afhøringen fortsættes. Du har tidligere kørt på strækningen uden til København. Ja, det er korrekt. Du var faktisk togfører på det tog, som Lasse kørte med. Du kan godt huske den dreng, der blev dræbt for godt og vel 2 år siden. Ja, selvfølgelig. Og nu har du kørt det tog med en anden lille dreng, der er blevet dræbt. Jeg har ikke kørt med Martin. Det har jeg jo allerede sagt. Men Claus, i Lasse har... Ej, vent lige lidt. Ved du, hvad jeg tror, Claus? Jeg tror, Martin sidder og venter, da de tog kører ind. Er han nem at komme i kontakt med? Spørg dig, om han vil se styrehuset. Det plejer at være meget spændende for drengen i hans alder. Skal han så op og sidde på skødet, så han bedre kan se instrumenterne? Jeg ved ikke, hvad det er, du taler om. Nå, men så kan jeg hjælpe dig lidt. Jeg taler om ham her. Martin Simonsen. Han nåede at blive 11,5. Det er ham, jeg taler om. Hvordan lærte du hende at kende? Jeg var deres feriebarn. Nå, hvornår startede det? Fra jeg var 16. Og så har du været det lige siden du var 16? Ja, det vil sige, at du har købt 2 rulletape inden for de sidste 6 uger. Skyldig. Hvor er den anden? Brugt. Brugt? Til hvad? Det kan jeg sgu ikke huske. Asta Frederiksen. Og på mig? Ja, jeg tror, du har brugt den til at lukke munden på Asta Frederiksen. Det er en dårlig spøj, det her, ikke? Den rulle, du viste os i går, den var uåbnet. Jamen, jeg så den tilfældigvis i butikken og benyttede lejligheden. Men der er også en anden mulighed, ikke? Der er den mulighed, at du godt vidste, at vi ville spørge om den tape, så er det meget rart at kunne vise os en anden en. Skal jeg blive ved med? Jeg hører på det her. Hvad lavede du i går aftes, Ole? I går aftes, hvad lavede du? Jeg besøgte min mor. Ja, og det er du rigtig flink til, hva'? Det gjorde du også fredag aften, da Asta blev voldtaget. Hold nu kæft! Gav han dig mange gaver? Ja. Ja, så det kan jeg godt forstå, når man tænker på, hvor mange penge han tjente på dig. Vil du gerne vide, hvor meget han har tjent? Han har tjent 765.342 kroner. Det er løgn. Nej, det er det faktisk ikke. Det står lige her. Hvis han ikke allerede var død, slår jeg ham fandme ihjel nu. Se, alle de mænd på den liste her, de har gjort noget strafbart mod dig. Vil du gerne have, at de går fri? Nej. Men så må du også hjælpe mig lidt her. Hvad hedder de? Mere end Paul og Flemming, Henning? Ved ikke. Det kan da ikke passe. Hvis jeg nu lover ikke at sige noget til Mikkel, kan du så ikke fortælle mig? Og du ved, hvordan ilden den startede? Det ved jeg godt. Det var mig. Var det dig? Ja, jeg kom til at gøre det. Du kom til at sætte ild på hotellet? Ja, det var mig, der satte ild til hotellet. Det var godt, Otto. Det er jeg glad for, at du sagde. Du bliver nødt til lige at fortælle mig noget andet. Er der nogen andre ting, du har kommet til at sætte ild på? Ja. Nyvang, Fabriksvej, Nordmarksvej, Almonevej, Storebæltsvej, og Storebæltsvej. Jeg så også dem der. Hun græd. Hun kaldte på en, der hed Emil. Ja, Emil, det var hendes lille dreng.
Og han overlevede ikke ind i ilden, Otto. Hvorfor ikke? Jeg henholder mig til, at jeg har ret til ikke at udtale mig. Er det det, du har gjort ved ham, der gør, du synes, du har ret til ikke at udtale dig? Jeg henholder mig til min ret til ikke at udtale mig. Ja, det er meget flot sagt. Er det en replik, du har øvet dig på? Jeg henholder mig til min ret til ikke at udtale mig. Jamen, det er da forstået så. Klokken er 16:10. Vi holder en pause. Nu skal du høre her, Jambo. Små børn, det er ikke så populært. Og jeg er næsten sikker på, at de ved det derovre. Men vi kan jo måske gøre det lettere for dig, hvis du kan fortælle os, hvor han er henne. Ja, tænk over det. Fik du noget for at hjælpe ham? Nej. Nej? Du kører rundt i en ny, stor, smart bil. Og du er på understøttelse. Jeg synes slet ikke, det hænger sammen. Nå, nej, jeg kan da se, at der er gået 600.000 ind på din konto her for nylig. Så synes du er skidesmart, ikke? Men de penge, de stammer fra et filmjob i London. Må det være. Nu skal du lade være med at dumme, når du skal. Signe, ved du, hvad DNA er? Ja. Lagene på sengen blev skiftet i går. Og når en kvinde var sammen med en mand, så efterlader hun sig altid spor. Forstår du, hvad jeg mener? Mhm. Og det vil så sige, at det lagen ikke kan fortælle os, om du er den kvinde. Jeg var hos Line. I kan bare spørge. Ved du, hvordan Bukhar døde? Han døde sådan her. Sådan der. Og sådan der. Var det dig, der lænkede ham til sengen? Nej. Træk plastikposen over hovedet på ham. Hvad? Nej. Og sløjfen her, hvem har lavet det? Har du gjort det her, Signe? Bob og jeg har aldrig været inden. Det er du nødt til at forklare. Jamen, jeg spændte ham bare op på væggen og gav ham elektrisk stød. Eller hvad han nu kunne finde på. For Bob kunne det ikke blive hårdt nok. Den eneste aftale, vi havde, det var, at han skulle overleve. Bob døde i buret. Det har jeg vel nogle billeder af. Lad mig lige se det. Nej. Hvad skal det sige? Ja, det er os, der bestemmer, hvad for nogle billeder, du skal se. Hvad havde han på, da I fandt ham? Er jeg kommet for at spille jeres tid? Han havde ridestøvler på. Ingen snørebånd? Jo. Omkring testiklerne. Har I et billede af det? Har I snakket med O? Hvem er O? Jeg ved ikke, hvad hun hedder i virkeligheden. Hvad betyder O? Hul. Apropos testikler, så fandt vi Bob sådan her. Har du bundet dem op? Nej, men det er sådan, jeg gør, ja. Men godt, kan du så ikke lige vise det? Selvfølgelig. Hvis du smider bukserne. Ja. Vil du, jeg tror, vi nøjes med de to fingre her. Så tager vi de to fingre der. Du var kæreste med Bob i 5 år. Kom Nana i vejen? Ved du hvad, jeg kender hende ikke. Bob var et borgerdyr, og børn og kirkebryllup er ikke lige mig. Evolda. Klokken er 11:18, og jeg er afsluttet. Nu skal jeg. Marit. Irene, har du det dårligt med at blive afvist? Fordi jeg sidder her med 3 polititilhold. Det er svært at give slip på den, man elsker. Og så sad jeg og drak rødvin. Og du vidste, at nu skulle du aldrig være sammen med Niels mere. Ja. Hvordan havde du det med det? Du blev bange, ikke? Du blev rigtig bange for ikke at have ham i dit liv. Og det var derfor, du tog terpentin med. Og det var derfor, du puttede sovepiller i hendes rødvin. Irene, du kunne ikke dele Niels med nogen.
Du hjalp Lulu op i seng og ventede til hun sov. Du ventede indtil ilden havde rigtig fat. Men du havde ikke regnet med, at Camilla ville være vågen. Så hun dig? Det med Camilla, det var ikke meningen, vel? Hun stod der pludselig, den lille pige. Og så skubbede du hende ind på badeværelset, for hun ikke skulle fortælle, hvad du havde gjort. Du nåede slet ikke at tænke over det, vel? Det kørte bare med dig. Men det redde faktisk hendes liv. Selvom hun aldrig glemmer det. Hendes mor i sengen. Flammerne. Den forfærdelige varme. Og døren, hun ikke kunne sparke op. Vi ved begge to, det var det, der skete. Du vil få så mange kræfter af at sige det selv. Jeg vil godt bede om et glas vand. Jeg vil godt bede om et glas vand. Jeg vil godt have et glas vand. Hun var i live, da jeg gik. Jeg vil godt tale med en advokat. Hvorfor skulle hun have det vand? Satans! Jeg vil lige have hende.